Det er en skøn dag, ikke? Er det lækkert? Altså, ikke nogen lang tale. Måske bare sige, at vi er glade for, at folk er kommet, og måske fortælle et par historier om, hvordan de var. Altså, det er jo helt lige meget. Nej, mine forældre må bare aldrig finde ud af det. De slår mig ihjel. Ej, det kommer altså ikke til at ske. Jeg ringer lige tilbage. Nej, det var det sidste. Fuck det. Hvad laver du? Og jeg kom nu til en bag nummer. Altså, hvis du nu var interesseret. Nej. Du sidder ikke og siger til mig, at jeg skal have en trekant over FaceTime. Den her pige, jeg har lige mødt til en fest for sådan der et par måneder siden. Og det er en, jeg går i klasse med, ikke? Men jeg siger til jer, vi er lige blevet sådan en bolle. Du kan ikke spise mad, når du putter håndsprit på den. Det kan man snilt. Prøv selv at se her. Jeg elsker mig selv, hvor jeg har ikke værst. Ikke vær på tværs, du skal skæres for Nando. Nu er det dit værst. Provinsen Nordjylland, kærlighed fra Kazakhstan til Estland. Tørre tumbler, guitar, mumler, pikvar. Jeg sej, cool, smuk, fantastisk. Kran i baghaven, det er super elastisk. Sigurds bjørneteam, Jakob Rising, hovedpine.